Godmorgen og velkommen til Hammel Pøtmølle. Jeg har fået fornøjelsen af at teste det nye 3T hjulsæt. Det er et clincher hjulsæt, altså til dæk og slange, på 63 mm. Deres helt nye version. Super lækkert og designmæssigt flot hjulsæt. Jeg har været ude i nogle ture nu her, og det jeg har lagt rigtig meget mærke til er stivheden i hjulet. Virker næsten som om man kører med et helt almindeligt træningshjul i forhold til stivheden. Og så får man 30 km i timen. Det skal testes nu. Vi nærmer os den berygtede Pøtmølle bakke, Chris Anker Sørensens hjemmebane. Og nu skal vi virkelig teste stivheden i dem, så jeg skal op og stå og rykke alle de vand igennem, jeg overhovedet kan. Og så ses vi på toppen til en lille start. For i facaden, toppen af Pøtmølle, fik et gennemsnit på cirka 400 watt opad, så godt mærke det stadig tidligt på sæsonen. Hjulene fuldstændig op til forventningen, super stive. Mærker ikke noget af den her slingeren, som man nogle gange kan mærke på andre højprofiler. Så hvad 3T siger, at de er et ekstremt stift hjul, det kan jeg kun bekræfte. Nu skal vi ud i vinden igen. Vi teste, hvordan er de at styre, når vindstødene kommer. Så vi ses derude. Nå, det blev ikke så meget med ud for ruten. Der skete det, efter vi kom ud i vinden, at lige pludselig hørte vi nogle utrolig hurtige fodskridt i grus inden for en indkørsel, og ud kom flyvende en schæferhund, som jagtede os over de næste 3 km eller noget, og jeg er meget spændt på at skulle have sat cykelcomputeren til her nu, for jeg tror, at de seriøse watt, jeg glemmer alt om Pøtmølle, de blev først trådt der, der var stor dødsangst involveret i, og jeg viste mig som en sande ven, og kørt fra min makker, fordi at bedre ham end mig, ikke? Så, men lige en kort update på, jeg lavede en update på, hvordan hjulene klarer sig ud i vinden, og det er klart, stivheden gør selvfølgelig, at de bliver en smule nemmere at styre, men der er ingen tvivl om, at når vinden tager fat, så bliver du flyttet på vejen. Det virker som om, at det er sådan et jævnt skub på hele cyklen. Det er ikke sådan, at det kun er forhjulet, hvor man bliver kastet rundt med. Så man føler ikke, at man mister kontrollen. En anden ting bemærker jeg selvfølgelig, når man kører på nedkørslerne, at man skal virkelig bruge kropsvægten på den her type hjul. Man drejer ikke bare med styret, som man er vant til. Men det har været en god oplevelse med dem. Jeg tror, det er et sæt. Nu skal jeg sende dem tilbage igen. Sættet her, men det er et sæt, jeg selv kommer til at købe. Jeg har været rigtig glad for at køre med dem. Noget af det bedste, jeg har prøvet på 60 mm. Så kan kun anbefales. Glæder mig til, at de kommer på markedet. Håber, I også får glæde af dem. Synes, de er fornuftigt prissat i forhold til det. Og har I en sort mat cykel, så passer de jo bare helt perfekt, i og med, at de også selv er matte. En sidste ting, som jeg faktisk kommenterede på videoen, det er jo, som I kan se her bag mig, at de har faktisk en aluminiums bremse kant på, og det gør naturligvis, at hjulet bliver lidt smule tungere, som også, og det er de meget åbne omkring. Det er det sted, hvor 3T selv siger, at de ikke kan være med på SIPS for eksempel. Men jeg kan faktisk rigtig godt lide det, at du kan køre med en almindelig bremseklods, og nedbremsningstiden er markant hurtigere, end når man kører med ren carbon bremseflader. Så god stivhed og en rigtig høj profil, den virker god til at styre. Vægten er ikke noget problem, jeg vil sige. Det vil i hvert fald være nemmere for mig lige at smide de sidste 50 gram et andet sted. En fornuftig pris på dem, og så ser de bare vigtigst alt knaldgodt ud. Så thumbs up herfra. Jeg glæder mig til at køre med dem til races. Hej.